af program Vildt Ude i Naturen. Program præsenterer Pelle Pak Rosiner. Hjælp mig med at få din første mælketand ud. Pak! Nej! Tag bare den med. Du skal jeg vise dyr, natur og alt muligt andet på fisse til pæk og røv. Og hvordan du tør dig selv efter toiletvisning. Det er en anden lille historie. Ja, godt nok. Se ud. Der er små dyr ude i den fucking natur. De kan skyde sig selv. Opbrænde. Film en lille videre og kig på det harmoniske objekt. For når kameraet slukker, så er der ikke flere dyr derude. Det her, det er en lundeskole. Det har jeg allerede fortalt. Se de gamle mennesker nede bagved. Det er idioter. Jeg skal lige kløe for dig. Det må jeg ikke, eller hvad? Nej. Okay, hvad sammen, når vi kommer hjem? Det var ikke mere, jeg hørte. Ja, endnu en. Det er lidt af naturens flotte lins. Det er godt nok. Nu kommer jeg forbi en fucking rosiner. Det er der, de laver pelpaks rosiner. Hvilket de skal bruge til at få mælketand ud med. Ej, fortæl dem. Det er lort. Nu kan jeg ikke sige noget. Hvor er jeg til det, den møg unge? Er det ikke fint, jeg tror, jeg kan lide? Hæ? Ui! Det er der flere dyr. Flere mænd. Det er der overhovedet. Her! Det er ikke stik. Jeg forurener lige lidt naturen her. Her er endnu en af vores videnskabelige ganggængere. Den viser dig, hvordan du går helt ned fra top til bund. Ja. Okay, pappa, hvor lang vil du? Den er lidt rusten, og hvor lang endnu? Kan komme ind i en vejrpil lige meget, hvor stram hun er. Læg dig ned. Det vil ikke. Ja, jo. Nu er vi inde i lukket område. Der var det. Han er vildt her. For eksempel som hun sidder lige bag ved kameraet. Han er ikke noget der, så er godt nok menneske. Men han er vildt. Ui. Ja, det er jeg. Men fodbold er ikke. Spørgsmål ikke om, hvordan man hænger sig selv deroppe. Altså. I var deroppe i går. Det er svært at spille med. Nej, det var i forgårs, var det ikke? Jo. Vi finder med det svært, ikke? Det skal vi nok få en aftale af en anden gang. Som måske nok aldrig kommer. Det her er en stop, banker hovedet ind i muren. Jeg vil godt lige give en lille demonstration. Kun meget lille. Men vi er ikke hårde eller noget. Nu vil gør de sådan her. Så står de. Så. Au! Nok med det. Det her, de piner sig selv. Nu skal jeg lige vise, at vi er inde til at få den høje sted. Prøv at se der, dumme tegninger. Jeg tror, de er så smart. Den her, den sætter man sig på. Så skal man sætte sig sådan her. Det strammer i bollerne. Det er en straf for stand, at det går ind. Vind over på det sted. Hernede i, der ligger man hovedet, sådan der, så gør man sådan der. Det er der andre, der spiller dem op, hvis jeg skal skyde efter dem. Hvad kan man se? Der er nogen, der har drukket nøjst. Nå, lov! Nu går man ind i naturen en gang til. Det var ikke nogen, der så. Se det svineri. Se den lille kattekilling, hvilket der ikke er nogen steder. Se den grønne bil derovre. Den udlægger naturen. Det er noget svineri. Her kan man ind af den, der bevæger sig. Se, den bevæger sig. Det er en hørebil. Det er ødelægning for natur. Jeg har fortalt det før. Jeg vil sige det igen. Jeg tror, man skal holde flere cyklerne ind på en banegård. Wow. Undskyld, vi er ikke på banegård. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad klokken er? Hvad er klokken? Der kommer jo hit med sangen klokken 8. Det kan senere. Hver fredag. Eller et par fredag. Jeg ved ikke, den er hver fredag helt året rundt. Det skal ikke være kigge af. Nu er vi snart tilbage, hvor vi startede. Ved et lille fredeligt hus.
Må jeg bare snakke hovedet af? Jo! Se! Film ham. Han er pisse flink. Det er samme mennesker, vi skal have i kvarteret. De er pisse flinke og seje. Og så fik jeg det her til at tænke, nu kommer der fucking udlændinger. Skyt tilbage til dit eget land, din skald idiot. Undskyld, jeg har sådan en grov opførsel. Men mindre, jeg skal stadig ikke, især ikke, hvis det er over 12. Undskyld, under 12. Der var den. Er det et pindesvin? Er det et pindesvin? Se, det er et pindesvin, ja? Bum! Ups! Det var der slet ingen, der så. Hal af, at man går over vejen. Se, du går op på de hvide piller. Tund i livet. Se, så er der en ulykkestal. 5 og 3. Hvad giver det? Hvad giver det? 4. Oj, det er genialt. Du får et tital. Let beat up. Jeg kommer da til rolighedsvej. Hvorfor skal man være rolig her? Det er der alligevel ingen der. Rolig, stop. Jeg kan fortælle dig den dag, den Samarita, hun kommer og tog mig et buks. Ej, jeg vil aldrig være. Nu kommer der endnu en af dem. Den er lidt dansk den her gang. Oj, det er genialt. Har vores grønne dildo. Den her, den stikker mor op i sig selv hver aften. Tag den fra en anden vinkel, lægger du bedre at se den. Hjelvud. Og så smager du den rundt. Og så til sidst, så sætter man så på den, og så glider man den op i røven. Ui! Jeg slår dig ikke til en pisse partner. Du er frelst, du er her, hvor du nu er enten nu er. Hej! Hej! Vent nu for satan da. Ui! Det går stille! De vinkler! Oj! Hej! Der kommer den her efter op for. Om husen. Får lov til det? Hej, hej! Det kan I bare se. Jeg er så flinke i den her bil. Hej, du lille lady! Karns mænd! Skal vi op vejen? Hej! Hej, din skalde idiot! Ja, væk med dig. Hun er vel ikke gået på vinduet med, så sidder jeg skidt. Men det var her trapperne. Der er en lille ude her. Der er en lille ude her. Hvad laver du? Skal du ud og flyve? Ja! Må jeg godt flyve hende? Ja. Prøv lige at give mig noget græs, for ellers må jeg ned i asfalt. Nej.